Så op med hende. Ej. Og så vælter hun forover. Lidt går hun lige på babsen. Nej, hvor er de flotte. Det ser godt ud. Yay! Hun skal være 10 cm kortere. Ej, hvor er de fine. Ja, de er faktisk søde. Ja, det er det faktisk. Ej, Jan, hold nu. Altså, det havde været rigtig træls, hvis vi nu konstaterer, at det er så dumt ud, at vi tager dem op igen. Så går vi hjem. Ej, altså. Men det er fordi, Hvornår står han på snu? jamen, han kan ikke, det er fordi, så nu får de folk tyngt over i hans hjem. Ja. Det er det. Og hvis de nu... Kan han blive ved med at holde Jeg vil skrive en novelle om det her til Jyllandsposten. Den skal hedde Mænd er mod. deres arbejdstilsyn? Jo, men sagtens tage billede i det her. Er der nogen, der hjælper Henning? Jeg synes, han kæmper. Han skal slet ikke kæmpe. Han skal stå. Han skal bare holde balancen. Ja. Godt være, at jeg ikke er så meget hjælp, men jeg tror ikke, jeg skal holde fat i den anden. Kisser, pas på, du ikke kommer til at trække for meget. Pas på, Kisser. Ikke noget med at falde i båden. Så siger han, jamen, jeg tror ikke, at det kan falde ned, siger han så bare. Ja, vi har stået og talt om, at hun skal faktisk stå bag ved manden. Det er ren kærlighed. Uskyldt ren. Det er ligesom Adam og Eva i paradiset. Det er slet ikke flot. Altså alt, hvad I siger i øjeblikket, det er ikke muligt, man kan op på manden, hvor skal stå henne. Nu skal du ikke vælte dem igen. Hun står selv. Nu står de. Og så skal toget af. Snoren er henne. Skal de have snor på ham igen? Ja, det er forbavsen. Ej, nu skal de ikke bruge mere krudt på det i dag, da så må det være et skoleprojekt at få dem rettet op. Han hælder slemt til siden. Skønt maling inden af slet. Jamen, han vender sig godt nok bagover. Han er doven. Ej, hun står fint. Du har da selv sat snor på manden. Har du også sovet i dag? Nej. I dag er bare træk. Ja, enig. Så skal snoren af halsen, og så er det slut. Og så er det slut af halsen. Husk lige at få snoren af kvinden. Det er hvad hende, den halshugge der. Hende vil vi godt have. Den hængte. Den hægte der, ja. Så Den hængte kvinde. Kan de så komme Det kan godt være, men det er nu heller ikke så slemt for. Hvis du har saven med. hey, I skal lige kaste ud og få saven. Tag saven med ind i båden. Nu bliver du lidt for nem. Så. Ej, Jan. Jan, kan du da ikke tage den sav med hjem i båden? Nej, nu kaster han den ind, for så er der en eller anden, der skal ud og hente den, eller hvad? Hvorfor har han ikke saven? Eller i snoren? Jeg ved, hvordan jeg er jo. Det havde jeg faktisk heller ikke. Der ligger en sav på bunden der.